Så nu vil jeg vise jer, hvordan man skærer et midterstykke. Og midterstykket består af 4 dele. Der er svinekammen, som ligger her. Der er slaget, og der er stegestykke, og der er kogestykke. Og jeg starter med at save det store rygben af svinekammen. Så jeg lægger den lige lidt over til siden, så jeg kan komme til at save i den. Og så prøver jeg at følge, hvis man kan se her, så prøver jeg at se, om jeg kan ramme med saven, der hvor knoglerne ligesom er højest. Så jeg prøver at save i den der hvide linje hele vejen her henover. Så jeg lægger den lige til rette, så jeg kan komme til. Så skal jeg lige op under her. Sådan der. Sådan der. Så kunne jeg høre, at jeg var igennem knoglerne. Og så kører jeg bare lige med kniven op under. Hele vejen hen. Ikke for meget kød på knoglen. Så drejer jeg den lige igen. Fordi nu skal jeg til at have målt bredden af på nakken. Eller nu skal jeg til at have målt bredden af på svinekammen. Og det gør jeg ved at lægge 2 fingre heroppe på spidsen af benet. Det er der, den starter. Og så går jeg ned og måler af her, hvor fileten den stopper. Jeg lægger lige et lille snit her, for ligesom at lave en guide, hvor saven skal ende henne. Og så kan jeg lige trække sådan en linje, der ligesom skal være sådan en guide, så jeg ikke saver alt for skævt. Og så starter jeg op fra enden af heroppe. Sådan der. Så er jeg igennem ribbenene. Og så tager jeg bare min kniv stille og roligt. Så starter jeg bare hernede, hvor fileten ligesom ender. Og så trækker jeg bare min kniv stille og roligt ned på bordet. For at lave et lige snit, så vi får en fin lige svinekam. Så skal jeg til at have delt slaget fra brystflæsket heroppe. Og der tæller jeg 1, 2, 3, 4 ribben. Og så ligger jeg prøver sådan lige at krænge ribbenene lidt over, så det bliver et lige snit. Så skærer jeg lige mellem her. Og lægger den lige lidt ud til siden, så jeg lige kan komme til at skære. Så prøver jeg ellers bare at se, om jeg kan ramme. Sådan der. Sådan der. Det var svineslaget. Og så skal jeg have delt det sidste stykke bryst her i stegestykket og kogestykket. Og jeg starter lige med at fjerne noget af det fedt og kød, der sidder heroppe. Og det er ikke så vigtigt, hvordan det ser ud. Det er bare sådan lige at få det overflødige af. Sådan der. Og så sidder der lige det sidste af brystbenet her. Det er sådan et brusk, så hvis man lige rammer rigtigt, kan man lige tage det med kniven, i stedet for at skal til at save i det. Og det presser jeg bare ud over. Det her, det er det sidste af bugstrimlen, der lige sidder her. Så jeg prøver sådan lige at skære af, så vi får de sidste digevorter af her. Og det gør jeg egentlig bare sådan ved at lige lægge sådan lidt et skævt snit, og så ned på bordkanten. Så sidder der lidt kød på den her, og det piller jeg af med det samme. Så det er gjort. Sådan der. Så kan man se, så kom det sidste af bugstrimlen af. Og så tager jeg min sav, og så deler jeg stegestykket og kogestykket lige ned midt imellem. Og så bare lægger det lige snit. Sådan der. Og så har vi kogestykket og stegestykket. Og traditionelt set, så er det kogestykket, man bruger til, når man laver bacon, og stegestykket, der går til ribbensteg eller stegeflæskeskiver. Så har vi arbejdet med midterstykket, og det vi har fået ud af det er slag, kogestykke, stegestykke og svinekam.